Sådan filmen. Så nu skal mig og Anton lige lave en film. Så laver vi lige den der, hvor jeg sparker. Ja! Ej, Anton, for helvede. Du skal ikke tage strømpen af, fordi det er bare pisse irriterende. Du kan bare tale ordentligt, ellers er det ikke sket, bumpop. Ej, Anton, nu skulle vi lave noget, der bare var for sjov, ikke også? Så... Det var bare et stunt-tricks, vi kunne i går, Anton. Ja, det var det nemlig. Det, der skete, det var, at når Anton slog mig i hovedet, så sparker han sådan her. Oh! Og når jeg slår Anton, så gør jeg sådan her. Og det er ikke sejt! Oh!